Hej, i dag der vil vi lave Beanboozled Challenge. Vi har sådan en spiludskål, og så har vi vand, og så har vi vores brækskål her. Ja, vi har så været nede og købt den her. Ja, og så har vi den så liggende på bordet her. Nu vil vi jo gå i gang. Den første, det er, vi tager den deroppe før. Rådden æg eller popcornsmør. Okay. Så tager vi bare en. 3. Man kan ikke lukke. 3, 2, 1. Super sukker. Du sagde rådden æg eller popcorn. Ja, rådden æg. Jeg må ikke putte nu, så kan jeg mærke det. Jeg fik rådden æg. Jeg fik Rådden æg. Fy for. Ja, næste. Det var så. Den er eftersmag. Må du gerne lige komme med noget mere vand? Okay. Den næste. Prøv at se, Bertel. Okay. Den næste, og vi har sådan meget vand her. Den næste, den er bussemand. Eller saftig pære. Saftig pære. Saftig, skal vi skåle? Skål. Saftig pære. Yes. Hvad fik du? Kan I ikke smage det? Jeg tror, vi fik saftig pære. Yes. Og saftig pære er heller ikke så god. Heller ikke mig. Det er som om min krop gerne vil have den. Og for jeg får helt kuldegysende. Ej, jeg skal lige have noget mere. Har du spist den? Ja. Kan du også? Nej. Jeg tror ikke, det er saftig. Jeg tror ikke, det er saftig pære. Bussemand er værre. Jeg har prøvet at smage det Jeg tror, det værre. er bussemand. Yes. Sådan er det. Har du ikke? Du tykkede næsten ikke på den. Det må jeg ikke. Er den klar? Ja. Ja, vi fik lige nogle indbær her. Det er helt klart for Ebber. Ja. Nu skal vi til bræk eller pære. Vi har næsten brækket sig, så vi kender godt smagen. Okay, skål. Hende der, det fjerner virkelig smagen på gummen. Ja. Jeg kunne bare smage det. Lige, jeg tykkede i den, og så kom den og så. Ja. Okay. Mange har du spillet ud. Jeg har spillet ud 2 ud. Du spiller 3 ud. Ja, på det mit. Du skal med Nogle af de der vanlige. Ja. Mit er bare. Okay, den næste, det er stinkende sokker eller tutti frutti. Okay. Nu vil jeg have en god en. Ja. Tutti frutti.
bliver den afgørende. Okay, jeg skal gøre med vand. Nu kan I der er en. I glemte at tage den nede. Der er bagfra ikke lige meget. Der har vi allerede smagt. Jeg vil gerne have Okay. Vil du gerne have sådan noget her? Det næste, det er Så værsgo at spise. nyklippet græs eller lime. Jeg tror ikke, den er så slem. Jeg tror... Okay. Nyklippet græs. Nyklippet græs. Ej, du kan få lidt med. Jeg er ikke dårlig. Jeg kan godt lide nyklippet græs. Nu her, jeg har også det her, og så lidt slægtform. Ej, okay, den er faktisk ret dårlig eftersmag. Hvad var det? Der var dårlig eftersmag. Nyklippet græs. Og det sidder mine hænder. Nu her, kom. Kom her, så får du det. Jeg har set på YouTube om, og alle siger, at hundemad er den værste. Ja. Okay. Hundemad eller chokoladepudding. Kom nu. Hvad var det, straffen var? Chili. Nej, det gør Jo, det er den her, der kan afgøre det hele. jeg skal ikke have chili. Jo, kom. Den er meget mild. Jeg skal lige åbne den her. Hvad er det der? Det er pebermynte, det får det væk. Pebermynte? Jeg hader pebermynte. Ja. Jeg hader det ikke. Jeg prøver ikke så meget af det. Nej, du skal ikke have den. Okay, er du klar? 3, 2, 1. Hvad var muligheden? Jeg fik mørk chokolade, og så fik jeg mulighed. Er det dårligt? Der er mig. Jeg spiste en hel børse. Det var hundemad. Du var også Jeg fik en blanding. Jeg fik både hundemad og chokoladepudding. Var det slemt? Ja, nu kan jeg godt lide det. Eftersmag leg. Jeg var ikke en bær. Ja, det synes jeg, det er himmelbær. Nu vil du have lidt mango juice? Fy for. Sådan er det. Forsigtigt. Nå, nu går vi over og tager straffen. Ej. Er I færdige? Jeg har en i munden, jeg tør ikke tykke i den. Det er lige en frugt. Eller hvad var det? En frugt, eller? Har du syndet den? Stikkende sokker. Ja, men jeg har bare alle de der eftersmag i munden for alle sammen. Nej. Jeg har bare drømt mig venner. Hvad? Hvem vandt? Nu kommer det op. Hvad? Nej, det kan jeg ikke. Det gjorde jeg. Jeg vandt. Jeg vandt. Det er helt vildt så surt, det kan være. Ej, brug lige det der papir til at tørre. Jeg har tykket den, det var lige eftersmag. Nora. Ja. Bordet også. Ej, hvor er det lækkert. Ja, det var alt for vores Bean Boozled Challenge. Og I får se straffen lige om lidt.